Her er et eksempel på et lammeskind, som har været brugt igennem lang tid, og hvordan hårene de sådan ligesom har sat sig sammen. Hvis man så tager sådan en helt almindelig kattebørste eller hundebørste, så kan man ræ skindet rigtig fint op igen. Så herovre der kan I se forskellen kontra, hvordan det gamle det er. Og det jeg gør, jeg tager børsten, og så børster jeg den simpelthen let igennem. Og det er ikke fordi, der falder mange hår af, når jeg gør det. Der kommer selvfølgelig lidt i børsten, men det er jo ikke voldsomt i forhold til, at man får et næsten helt nyt skind igen. Og hårene de går selvfølgelig lidt tilbage med tiden og får den samme lidt tætte struktur igen. Det er bare lige i starten, når man børster hårene, at de kommer til at se sådan ud. Nu har man faktisk et rigtig fint skind, fuldstændig klar til at ligge på sin Stingray eller anden stol.